Så gør du bare det. Okay. Hi. You're Mama D. This is Mama D's kitchen. And this is my dog and this is We won't be able to hear you. Boing. Damn, lyset er for dårligt. Det gør ikke så. Det kan vi ret op. Hey. Dammit. Kom, nej, det kan du ikke optage noget af. Nej. Så stop den der, og så tænd nogle af lyset ude i køkkenet. Nu er der stoppet. Ja, så tænd den der lampe og den anden lampe og så videre. Okay? Ja. This is how it's going to be in the kitchen with Mama D. Ja, fordi der var stærre i. This is gonna... Ej! This is how it's going to be if you're in the kitchen with Mama D. Ja. Alexander, skal du ikke have noget at spise? Jo, giv mig et ben. Ja, giv mig væk. Stop den så, kom så. Ja. Nej, ikke så tæt på. Ikke for tæt, ikke for tæt. Nej. Så der. Jeg lukker lige vinduet. Okay? Gør det. Ja, så